Hej alle sammen, og jeg hedder Andreas Siversen, og i dag skal vi lave vores egne drinks, altså vi blander noget. Og det her, det er Fanta Exotic plus Mountain Dew, og så noget vand. Det smager lidt dårligt, synes jeg. Ikke sådan helt vildt godt. Synes jeg i hvert fald ikke. Men jeg kender nok det her sted. Det er... Altså der hvor jeg prøver den der video med at jeg lavede prøv at ikke at grine. Åbenbart det er den hed. Det kalker den. Prøv lige at drikke den her igen. Ej, nu synes jeg er vant til den. Det smager godt. Men vi skal prøve at drikke. Jeg drikker alt det her. Nej, det er ikke noget. Okay. Sådan der, så blev den lækker. Åh, ikke på. Nu skal vi have noget nyt igen. Jeg skal begynde med noget andet. Noget. Vi kunne lige prøve Mountain Dew plus Coca-Cola. Hvis jeg ikke ved, hvad for en farve Mountain Dew der er, det er gult. Åbenbart. Jeg kan lige tage blus. Det har jeg været. Det kan mærke, at det er. Skal jeg til? Oh my god, det er så mærkeligt. Se, det ligner iced tea. Er det sådan, man laver iced tea? Prøv lige at smage. Jeg synes, det smager af cola. Synes jeg i hvert fald, det er godt. Mega meget cola. Nej, men Fanta Exotic plus cola. Eller lige lidt af det her. Det vil være med, at vi også lige tager lidt.
Och det har jag. Din Vater da. Og du synes, så de søg på hans kanal. Det hedder Peter Kås. Med et orange p. Ja. Lad os lige se, hvad du har om andet. Du ting. Jeg kan prøve at spørge min mor, om at det skulle gå ud for at prøve noget. Min mor sagde ja, og jeg måtte gerne. Gå udenfor. Jeg skal lige bruge en af de her stole. TikTok hende. Og det fik du med over til far og far på den her. Hvor du har den i din taske, der du ikke får. Nej, jeg var vi spiste den. Den der lille sort, den skulle du faktisk have med til dømme i morgen. Ja, i går. Thank you.
så... Nå. Jeg tror faktisk, at det er tid til at sige farvel. Nu skal der like og skrive noget i kommentarerne. Og så subscribe. Valter, hvad er du i gang med? Han har åbenbart det så sjovt. Nå, farvel.